Velkommen til podcastserien Pårørende i Odense, Stemmer fra psykiatrien. I denne podcast taler vi med politikere fra Odense Byråd om, hvordan vi kan skabe en bedre hverdag for mennesker med psykisk sygdom, og for de pårørende, der står ved siden af. Vi laver podcasten, fordi alt for mange stadig oplever, at hjælpen i kommunen er uoverskuelig, utilstrækkelig eller ganske enkelt for sen. I Bedre Psykiatris undersøgelse fra foråret 2025 fortæller mange pårørende, at de ofte står alene med ansvaret, og at systemet ikke hænger sammen. Podcasten er lavet af Bedre Psykiatri Odense, en lokalforening, der støtter pårørende, nedbryder tabuer og arbejder for en mere menneskelig psykiatri. Mit navn er Jeanette Strand, jeg er bestyrelsesmedlem, og jeg håber, du vil lytte med, når vi sætter fokus på, hvordan Odense kan tage psykisk sygdom og pårørendes vilkår alvorligt. Min datter og systemet. Lene er mor til Emma, som snart fylder 25. Emma begyndte i børne- og ungdomspsykiatrien, da hun var 13 år. Hun kæmper med angst og begyndende spiseforstyrrelse. Og siden fulgte en lang og ujævn vej gennem både behandlingssystemet og kommunen. Som årene gik, blev det tydeligt for Lene, at hun ikke længere bare var mor. Hun blev også pædagog, socialrådgiver, rengøringshjælp, chauffør, bisidder, psykolog og hotlinehjælper døgnet rundt. Hun stod altid klar til at samle op, når systemet slap tøjlerne. Lene har siddet til utallige møder med sagsbehandler, bostøtte og læger. Ofte føltes det som et fuldtidsarbejde at holde styr på alle papirer, aftaler oven i det almindelige arbejde. Som pårørende til en indlagt oplevede hun, at tavshedspligten blev et skjold. Hun følte sig sat på sidelinjen, som om hun forstyrrede, selv når hun blot forsøgte at hjælpe. Hun har siddet i bilen bagefter, fyldt med skyld og skam. Skyld over ikke at gøre nok, og skam over at have brug for en pause. For hvordan er man egentlig mor til et voksen barn, der stadig har brug for støtte døgnet rundt? Når Emma har det dårligt, ringer hun stadig til sin mor, ikke til systemet. Og Lene kan høre på stemmen, om det er en "jeg har brug for hjælp" dag, eller en "jeg kan ikke klare det" dag. I dag bor Emma i egen lejlighed med bostøtte. Nogle dage går det godt, andre knap så godt. Lene prøver at give slip, men det er svært, når man ved, hvor skrøbelig hverdagen er. Hun ønsker bare, at systemet i højere grad så de pårørende som en del af løsningen, ikke som nogen, der står i vejen. For de er der hele vejen, men de kan ikke stå alene. Inden vi runder af på denne historie, vil jeg blot minde om, at hvis du som pårørende selv står i en svær situation, så findes der steder, hvor du kan få hjælp. Du kan kontakte DUK, den uvildige konsulentordning på handicapområdet, som gratis rådgiver om regler, rettigheder og klagemuligheder. I mange kommuner kan du også tale med en borgerrådgiver eller en pårørende rådgiver, som kan hjælpe dig med at finde vej i systemet. Og her i Bedre Psykiatri Odense tilbyder vi fællesskab, rådgivning og støtte til pårørende til mennesker med psykisk sygdom eller udviklingsforstyrrelser. Vi holder pårørende caféer, grupper og foredrag, og vi arbejder for bedre behandling, støtte og inddragelse. Du kan læse mere på bedrepsykiatri.lokal.dk/Odense eller skriv til os på odense@bedrepsykiatri.dk. For ingen skal stå alene, hverken som ramt eller som pårørende.
Tak, fordi du stiller op til interview om psykiatrien og pårørendes vilkår. Når vi taler om indsatsen for mennesker med psykisk sygdom og deres pårørende, er det vigtigt at huske, at ansvaret er delt. Regionen har ansvaret for den behandlingsmæssige psykiatri, udredning, behandling, indlæggelser og opfølgning, hvorimod kommunen har ansvaret for den sociale indsats, f.eks. bostøtte, beskæftigelse, misbrugsbehandling og støtte til pårørende. Derfor bliver meget af den hjælp, familierne har brug for, fordelt mellem flere systemer. Mange pårørende oplever, at der ikke er nogen, der samler trådene, og at de selv må skabe sammenhængen mellem de forskellige instanser. Landsforeningen Bedre Psykiatri har netop gennemført en landsdækkende survey blandt pårørende brugere og ansatte i psykiatrien. I alt 1.307 respondenter, heraf 165 fra Odense Kommune. Undersøgelsen viser, at mange stadig oplever at stå alene, og samarbejde mellem psykiatri, kommune og almen praksis halter. Med det som baggrund vil jeg i dag stille dig en række spørgsmål om Odense Kommunes indsats og om, hvordan dit parti konkret vil forbedre støtten til både borgere med psykisk sygdom og deres pårørende. Men inden vi går til spørgsmålene, så vil jeg gerne give ordet kort til dig og bede dig om at præsentere dig selv, dit navn, parti og rolle, og måske sige et par ord om, hvorfor psykiatriområdet ligger dig særligt på sinden. Ja, jeg vil gerne starte med at sige tak for invitationen til det her podcast. Jeg hedder Reza Javid, og jeg er byrådsmedlem for Enhedslisten. Og jeg sidder i Beskæftigelses- og Socialudvalget og i Økonomiudvalget. Psykiatriområdet, det er noget, der ligger mig dybt på sinde af forskellige årsager. For det første, fordi det handler om mennesker, der i mange situationer står helt alene i forhold til systemet. Og jeg har også mødt mange, som både borgere og pårørende, der kæmper mod det system, som der i virkeligheden skulle være en hjælp for dem. Det er det også i mange situationer, men der er også udfordringer. Jeg er også selv uddannet psykolog fra Københavns Universitet og underviser i psykologi på socialrådgiveruddannelsen her i Odense. Så på den måde er det også tæt på mit område. Og jeg synes, det er utrolig vigtigt, at vi har et sammenhængende og værdigt og menneskeligt system for psykiatribrugere og for pårørende. Tak skal du have. Lad os starte med at kaste et blik på Odense Kommunes nuværende indsats. Hvad er din vurdering af den for mennesker med psykisk sygdom og især deres pårørende? Altså jeg tænker, at der er mange gode tiltag i Odense Kommune, og vi har også lige fået psykiatrihandleplanen, som er lavet i samarbejde med Psykiatrirådet, og den rummer også mange gode tiltag. Problemet er selvfølgelig, at de fleste af de her tiltag ikke er finansieret endnu, så det er noget, man ligesom som politikere, som forskellige partier skal tage med i budgetforhandlinger og sikre, at der kommer noget budget. I det her psykiatrihandleplan blandt andet står noget omkring det tilbud, altså lavtærskeltilbud. Det vil sige forebyggende, men også let tilgængelige tilbud, som både handler om, som sagt, forebyggelse, men også om sikre trivsel. Og det er ligesom designet til at starte tidligt, så man ligesom inden man kommer ind i problemerne. Det handler også om at skabe nogle selvhjælpsløsninger. Men jeg tænker, at der er mange udfordringer. Der er behov for en større politisk vilje til at sikre de her områder. Bare som et eksempel, altså i budgettet for i år, der havde vi et ønske fra Enhedslisten om at oprette nogle sociale akutpladser, og at det skulle være fokus på pårørende. Men det lykkedes ikke at få det igennem. Men altså, det er noget, som vi vil kæmpe videre med. Så der er mange gode ting, men der er stadigvæk
en del borgere, som jeg hører, som ligesom falder mellem systemerne. Og at min oplevelse er, at de pårørende, de får et, et urimeligt stort ansvar i forhold til mange opgaver. Og nogle gange oplever de, at det er dem, der ligesom skal stå som koordinerende mellem forskellige indsatser, og det er slet ikke meningen. Så der mangler sammenhæng, og det er det, vi skal sætte ind. Ja, så hvordan tænker du, at samarbejde med civilsamfund, for eksempel bedre psykiatri, kan styrkes? Fordi den survey, vi lige har lavet, peger på, at der er ulighed i hjælpen og manglende opfølgning efter for eksempel udskrivelsen, og Region Syddanmark anerkender også i psykiatriplanen, at der stadig er utilstrækkelig sammenhæng, kapacitet og tværfaglighed. Og det er selvfølgelig et problem, fordi det handler om at sikre kontinuitet, og det handler om at sikre koordination mellem de forskellige systemer, mellem de forskellige forvaltninger, men også mellem kommunen og regionen og de praktiserende læger osv. Fordi sådan som det er nu, desværre, så er hjælpen meget afhængig af, hvem man møder, og hvorhenne, og hvor i systemet man lander. Altså vi tænker, at der er behov for en fælles plan, så vi får ligesom et fælles ansvar på tværs af forvaltningerne og på tværs af sektorerne. Nu var du allerede inde omkring akutpladser, men lad os bare lige prøve at holde fast i social akuthjælp og kriseberedskab. Hvordan vil I styrke den sociale akuthjælp i Odense og sikre bedre samarbejde mellem kommunen, psykiatrien og de pårørende i de akutte krisesituationer? Ja, fordi det der er problemet, det er, at man nogle gange står i en situation, hvor det ikke handler om en decideret, kan man sige, psykiatrisk situation, hvor der kunne være behov for behandling eller indlæggelse, men at det er, vi kommer alle sammen eller kan alle sammen komme i kriser, i forskellige situationer, og kriser kender ikke åbningstider. Så der skal ligesom være plads til, at man også kan modtage hjælp uden for arbejdstiden. Det er der stort behov for, fordi der er nogle muligheder, hvis det er sådan akutte psykiatriske situationer i forhold til regioner og sygehusene. Men vi mangler lige på de her områder, og det var også derfor, at vi tog den del af psykiatrihandleplanen, som handlede om de der akutpladser. Så vi mener, at vi skal have nogle sociale akutpladser, så borgere i krise kan ligesom henvende sig og ikke ender i et tomrum. Vi ved, at kriser, hvis man tager fat om dem tidligt, så kan de støttes, hjælpes, bearbejdes. Men hvis man ikke modtager ret til de hjælp, så kan kriser også udvikle sig til deciderede psykiatriske lidelser og problemer, og det skal vi for alt i verden forebygge og undgå. Ja, for ellers så ender vi måske der, hvor vi gerne vil rette det næste spørgsmål, og det er bostederne. Det vi gerne vil kaste lys på, det er forhold på bostederne. Regionens plan peger jo på store udfordringer med rekruttering, kompetenceudvikling og arbejdsmiljø som afgørende for kvaliteten i psykiatrien. Så hvordan vil I forbedre forholdene på bostederne? Herunder mangel på personale, faglighed og tryghed. Ja, altså det er nogle ambitioner, vi har, og man kan have ambitioner og visioner, og det skal selvfølgelig gøres til handling, som så kræver, at der er ligesom politisk vilje fra et flertal. Men vores ønske er, at vi vil gerne have bedre normeringer i forhold til de bostederne. Og vi mener også, at der er behov for, at og det hjælper selvfølgelig også på arbejdsmiljø, det her med bedre normeringer, men vi skal satse også decideret på arbejdsmiljø, på bedre opkvalificering, bedre uddannelse, og så satse på de der faste teams, ligesom man nu har indført på dele af ældreområdet. Vi mener også, det skal også gælde for bostederne, så man ligesom kan sikre kontinuitet, og at der kan være relationer. Men
Men så længe der er arbejdspres, at man står alene med vagter og alle de der ting, så er det svært at tiltrække, kan man sige, ny personale. Men hvis vi sikrer et godt arbejdsmiljø, hvis vi sikrer, at der er mulighed for opkvalificering og videreudvikling, så vil vi være i stand til at tiltrække kvalificeret arbejdskraft til de her områder. Det er i hvert fald noget, der har behov for meget kærlig hånd. Ja, helt sikkert, ja. Du var lidt inde på det før. Pårørende som projektledere. Mange pårørende, de oplever lige præcis at skulle være projektledere og oversættere mellem psykiatri og kommune. Hvad tænker I om det, og hvad er jeres særlige mærkesager her? Altså i Enhedslisten, der mener vi, at det er et stort problem med de store ansvar på pårørende. Vores tanke er, at pårørende selvfølgelig skal inddrages i alle kan man sige, forløb. Borgeren skal selvfølgelig være med på det, det er klart, men at det ikke skal være pårørende og familien, der står alene med ansvaret. Det vil sige, at vi skal have et system, som bærer koordinationsdelen, og ikke, at det ikke skal være familierne. Det er helt urimeligt, at familierne ligesom skal være bindeligt mellem borgeren og systemet. Så det er i hvert fald noget, som vi tænker, vi skal arbejde med gennem en pårørende politik. Altså, der er ligesom nogle pårørende rådgivere i forskellige systemer her i Odense, men vi mangler en decideret politik på området, som kan dække forskellige områder. Vi mener, at der er behov for, ligesom vi har gjort på mange andre områder, at det er ligesom behov for en indgang, som man ligesom ikke skal anvende sig i mange forskellige steder, men at det ligesom skal være en indgang, og vi skal virkelig være glade for, at pårørende er med i de her processer, for uden dem vil borgeren virkelig stå svagt i systemet. Og det er også der, hvor der også viser sig, kan man sige, noget ulighed i det her system, fordi de borgere, som har nogle ressourcer, stærke pårørende, de står i en helt anden situation, end de borgere, som står alene, og nogle pårørende, der ikke kan støtte dem, eller som selv har problemer. Ja, fordi man kan sige, at den survey igen, der blev lavet fra Bedre Psykiatri, siger, at pårørende bærer det her urimelig store ansvar. Og der er jo også flere love, som peger på den her helhedsorienterede indsats, blandt andet serviceloven, sundhedsloven, barnets lov, lov om aktiv beskæftigelse. Og de siger jo, at den ikke rigtig eksisterer, den her helhedsorienterede indsats. Ja, og det der også er et problem, det er ikke kun mellem kommunen og regionen, men det er også mellem forskellige forvaltninger i kommunen. Altså nu får vi mere, kan man sige, samlet ældre handicap og sundhedsområdet, det bliver ligesom til en forvaltning. Så det vil hjælpe på det, men vi har stadigvæk hele beskæftigelsesområdet, som også er i det her, og selvfølgelig også børn og unge. Så der skal ligesom være en koordinering inden for de her områder, men også i forhold til regionen. Så det er ligesom en opgave, der ikke er løst og venter på en løsning. Fordi det her samarbejde og koordinering, man kan sige, samarbejde mellem kommunen, psykiatrien og de praktiserende læger opleves ofte som mangelfuld. Hvad vil dit parti gøre for at sikre bedre koordination, særligt set ud fra kommunens side? Altså, det er ikke sådan bare lige til at gøre, men altså, vores ambition er at skabe, kan man sige, faste tværsektorielle teams, hvor man ligesom ikke bare samarbejder, men indgår i et teams omkring de mest, kan man sige, komplekse forløb. Fordi det er der, hvor problemerne opstår. Det skal være helt tydeligt, hvem der har ansvar, og hvem der har ansvar for hvad. For det er nogle gange der, hvor ansvarsfordelingen ikke er helt klart defineret mellem sektorerne eller mellem forvaltningerne,
hvor borgerne kan komme i et tomrum og ikke rigtig ved, hvad der skal ske. Så der skal være det her samarbejde, og vi mener, at kommunen ligesom skal være en aktiv aktør i det her samarbejde. Ja, og hvordan skal de så stå i forhold til regionerne? Fordi mange borgere oplever jo at blive tabt i overgangene, for eksempel ved udskrivelse fra psykiatrien til kommunale tilbud, eller når man fylder 18 år og skifter fra børne- til voksenområdet. Ja, altså fra børn kan man sige til voksenområdet, så er det igen den der koordination mellem de kommunale, som mangler, og så har vi de mellem sektorerne. Vi mener, at vi skal have et koordinerende indsats, hvor både de regionale og de kommunale ligesom indgår et sted. Og som sagt ikke bare et samarbejde, men som et team, som kan skabe en meningsfuld overgang og et problemløs overgang mellem de forskellige systemer. Fordi altså hvis det ikke fungerer, og de systemer, det er jo afhængige af hinanden, så man skal ligesom ikke kun tænke på, okay, hvad gør vi kommunalt, men man skal også tænke på, at hvis det ikke fungerer mellem kommuner og psykiatri, så vil kommunen også få en stor byrde, og hvis det ikke fungerer i kommunale, så vil regionen også opleve større problemer. Så der skal ligesom være der skal være et fællesskab omkring det her. Jeg kan ikke være helt konkret omkring det her. Jeg synes, at ideen, det er noget, at vi skal høre og lytte til organisationer, foreninger, pårørendeorganisationer og borgerorganisationer, i høj grad involvere Psykiatrirådet i Odense Kommune, og kunne komme med nogle konkrete løsninger på det her. I psykiatriplanen, der er ligesom nogle få skridt i den retning, men ikke en samlet løsning. Det er der behov for. Så vi er meget lyttende på, hvilke tiltag, der både er meningsfulde, men også realistisk. Så det vil vi gerne støtte op omkring. Men det kan jo være, at det er noget af det, de 17 råd, der kommer senere, at de kan gøre noget ved. Ja, det må vi håbe. Ja, lige præcis. Nå, 17 sundhedsråd hedder det, ja. Nå. Ja. Lad os prøve at gå videre til børn og søskende, støtte til dem, når de er pårørende. Hvordan vil I prioritere støtte til børn og søskende som pårørende? Jamen, man kan sige, at søskende og børn, de borgere med psykiske lidelser, det er tit, kan man sige, en overset gruppe, som man ikke har det nødvendige fokus på. Vi ønsker, at der kan etableres nogle for eksempel faste gruppeforløb. Jeg ved, at der er noget inden for de frivillige, men vi tænker på noget kommunalt, som kan være fast samtaletilbud, men også en let tilgængelig mulighed for rådgivning for søskende. Og vi mener også, at det her system på en eller anden måde også skal være opsøgende. Ja. Fordi at kunne henvende sig og bede om rådgivning eller også videre, det kan både være, det kan være mange vanskeligheder og forhindringer og barrierer i forhold til det. Så en eller anden form for opsøgende arbejde fra det kommunale i forhold til familien generelt, herunder selvfølgelig også søskende. Ja. Tænker vi vil kunne være godt. Så I vil understøtte gruppeforløb og samtaletilbud og andet af det, du egentlig siger, ja, og så med en opsøgende indsats, som jo også er interessant. I høj grad. Ja. Og igen, i forhold til alle de her ting, der kan man fra politisk hold komme, eller fra politikere tænke på nogle forskellige løsninger og muligheder. Vores tilgang er, at vi
vi gerne vil lytte til dem, der står med udfordringerne, og som i virkeligheden er eksperter i, hvad der sker, fordi det er ikke altid, at politikerne kan se tingene fra borgernes perspektiv. Når man er en del af det her system, så er det desværre sådan, at man nogle gange ligesom overtager systemets perspektiv, og vi har behov for den anden vinkel, hvis løsningerne skal svare til de problemer, der er. Så hvad vil I gøre der? Altså, hvad har I af tanker i forhold til, som du siger, vi skal se det fra den anden vinkel? Har I nogle konkrete tiltag der? Altså, jeg tænker, endnu større inddragelse af foreninger, af pårørendeorganisationer, borgerorganisationer, Psykiatrirådet, og ikke bare sådan til høring, men involvering på en eller anden måde, og om man så kan være med som følgegruppe eller en del af styregruppe til nogle tiltag osv. Så det er ikke bare, at beslutninger bliver taget, og så sendes de ud i høring, og så kommer man måske med nogle kritiske kommentarer, og nogle af dem bliver taget med, resten bliver ikke taget med. Det skal tænkes anderledes i forhold til, hvordan vi involverer borgerne. Region Syddanmark, de fremhæver også, at der er ulighed i den her sundhed, som du også lige var inde på før. Og mennesker med psykisk sygdom, de lever jo op til 15 år kortere end andre. Så hvad vil I gøre for at sikre, at de svageste ikke tabes? Igen, altså vores system i høj grad ligesom organiseret på den måde, at man ligesom venter til, at der kommer nogen og henvender sig. Så vi mener, at der skal ligesom være at vi skal styrke de opsøgende indsatser, styrke de forebyggende indsatser, fordi dem, der er sværest, er ikke nødvendigvis dem, der søger hjælp, men de har måske i højere grad behov for hjælp. Så det mener vi, at kommunen ligesom skal nå ud til dem, og ikke vente på, at der kommer henvendelse den vej. Samtidig med, at vi skal have nogle meget let tilgængelige tilbud, så man ikke behøver at bestille tid i forvejen. Altså, der skal være nogle mulighed, hvor folk kan ligesom henvende sig, når de har behov, og ikke skal vente til fordi hvor god er man til at overholde aftalen næste uge på et bestemt tidspunkt, hvis man virkelig har det vanskeligt og står uden ressourcer og uden en støttende og ressourcefuld familie. Så det skal være meget let tilgængeligt og hurtigt. Det lyder rigtig godt. Hvis det skal give mening. Ja, og det skal det jo gerne. Det er jo det, vi søger. Vi er kommet til sidste spørgsmål, som handler om måling og effekt. Så hvordan vil I måle, om de tiltag, I foreslår, faktisk virker? Ja, det er virkelig virkelig godt spørgsmål, fordi vi, sådan som de er i forhold til de indsatser, som man laver, men også i forhold til de beslutninger, som vi skal tage. Så er det ikke altid, man ligesom tager helheden med. Et eksempel altså på beskæftigelsesområdet, det er, at man laver nogle indsatser for at få flere i beskæftigelse, og så måler man et par uger eller 8 uger efter, hvor mange der er kommet i beskæftigelse eller uddannelse. Men det bliver ikke målt om dem, der ikke kommer i beskæftigelse og uddannelse, om de har fået en bedre livskvalitet, om de har fået en større netværk, om der er andre positive effekter i forhold til deres velbefindende, livskvalitet, i forhold til deres familie osv. Så det, som vi foreslår for i de her byrådsperiode, og det bliver heller ikke afvist, det er under undersøgelser, det er, at man ligesom laver nogle socialøkonomiske modeller, som jeg tror, det er VIVE, der har foreslået det, og det er også udviklet på nogle områder, at det skal udvikles endnu mere, og nu har vi også kunstig intelligens til at opkvalificere det, således at vi ligesom kan måle ikke bare på et konkret effekt, men på en helhedsorientering, hvor vi både kigger på det sundhedsmæssige, på det sociale, på det
familiemæssigt på alle områder, så vi får ligesom en indsats. Men det, der er afgørende, det er selvfølgelig, at de her tiltag, de skal evalueres, og de skal vurderes, og i de her evaluering, der skal dem, der ligesom involveret i det, altså borgerne og pårørende og fagprofessionelle, de skal alle høres i forhold til deres oplevelser. Så hvordan vil I sikre gennemsigtighed i forhold til de resultater, I så kommer frem til, uanset hvilken model I gør brug af? Jamen, altså, det er faktisk en af vores kan man sige, politiske mærkesager, de må gennemsigtighed i alle kommunale beslutninger, i alle kommunale tiltag. Så det gælder også for de her områder. Altså alle evalueringer, alle de her målinger, de skal være tilgængelige for borgere, for interesseorganisationer, for politikere og for offentligheden. Så vi ligesom kan sikre, at vi får feedback hele tiden, og at vi på den måde kan forbedre indsatserne. Det er den måde, vi kan gøre det, fordi hvis det er sådan en intern evaluering, så vi bekræfter hinanden i, at vi gør det rigtig godt, og så sker der ikke så meget. Det skal være åben for alle, og alle skal kunne høres og tages med. Og som sagt, det er nogle ambitioner, men lidt konkret, der vil vi gerne være lyttende i forhold til dem, der har det tæt på livet. Tusind tak for alle dine gode svar, fordi du vil være med i dag. Jamen, tak for invitationen, og tak for initiativet. Og tak fordi, at du vil være med til at drøfte, hvordan vi sammen kan styrke indsatsen for mennesker med psykisk sygdom og deres pårørende. Som repræsentant for Bedre Psykiatri håber jeg, at vi fremover kan omsætte de gode intentioner til konkrete handlinger, partnerskaber og fælles løsninger, både i kommunen og på tværs af sektorer. For pårørende er ikke bare en ressource. Vi er medborgere, der ønsker at bidrage, men som også har brug for støtte, inddragelse og respekt. Sammen kan vi skabe en bedre psykiatri, hvor ingen står alene, og vores samarbejde mellem politikere, fagfolk, borgere og pårørende får lov at blomstre. Denne podcast er tilrettelagt af Bedre Psykiatri Odense i samarbejde med lokale politikere fra Odense Byråd. Historierne er indsamlet blandt pårørende og fortalt med respekt for deres oplevelser og erfaringer. Oplæsning, redaktion og klip, Thea Marie Søborg, Jeanette Strand, Bedre Psykiatri Odense og Clara Hartvig fra UCL. Tak til alle, der har bidraget, og til jer, der lytter med. Sammen kan vi skabe en bedre psykiatri, hvor ingen står alene.